Blog Halløj. kanal. Ja. I dag der vil vi lave en channel. Med de her pokervafler. Yes. Og vi skal tage ned. Vi tager noget. Løb. Ja, løb. Men som jeg har lagt op til, så har Karoline hverken skrevet noget inde på vores side på Facebook, eller har lavet en masse video på vores kanal. Men det er altså fordi, at hun har forladt os. Hun synes ikke, at hun havde overskud, eller hvad man siger til at være med. Og i dag har vi en kameramand eller dame, som er Melissa. Og vi vil lave en challenge med de her vafler selvfølgelig. Og vi får lige 4 til at starte med. Og hvad skal vi gøre? Og så skal vi se, hvor mange vi kan have i munden. Okay? Ja. Så bare byde over 2. Så der er 2 her. Så hun byder den over. Ja. 1, 2, 3. Hvad fik du? Der går også meget ud af munden. Ja. Okay. Skal du bare skifte ud? Kamera, den vil du have en. Ja, vi ses i vores næste video. Ja, Og vi har tænkt os at lave en giveaway. Bare lige få noget, der skal være med. ja, lave et eller andet. Ja. Og skriv gerne ned i kommentarerne eller inde på vores side i Facebook, hvad I gerne vil have til at lave. Og abonner gerne. Ja.